Hvad var det? Der er et vildt dyr derude. Det er en... Et vildt dyr? Hvad var det? Der er et vildt dyr derude. For der var noget uden for teltet. Var det et vildt dyr? Hvad var det? Der er et vildt dyr derude. Og den tabre cowboy Pedro var alene i sit telt. Men han kunne ikke sove, for der var noget uden for teltet. Var det et vildt dyr? Hvad var det? Der er et vildt dyr derude. Dyr derude. Vilde dyr! Det er en ulv! Ja! Dyr? Hvad var det? Der er et vildt dyr derude. Vildt dyr derude. Godnat, Kammersugar. Godnat, cowboy Pedro. Jeg er altså glad for, at der ikke er nogen vilde dyr derude. Vilde dyr! Det er en ulv! Vilde dyr derude. Dyr derude. Hvad var det? Der er et vildt dyr derude. Det er en ulv, som er kommet.